Velkommen tilbage til Køge Torv, og velkommen tilbage til valgudsendelsen, hvor vi nu har fået flere skønne gæster. De har fået besøg af partiet Venstre, nemlig Ken Kristensen og Søren Brask. Velkommen til. Tak for det. Ken, du har jo været med i byrådet nu. Du er første viceborgmester, og Søren, du har tidligere været, men... Det er korrekt. Jeg blev desværre kendt allersidst. Og det vil du gerne gøre noget ved nu. Ja. Først og fremmest, at der er gået godt og vel 4 år. Set med jeres øjne. Spørg os lidt dig, Søren. Ja. Hvordan er de her 4 år gået? Jamen til en start synes jeg, at de er gået fornuftigt. Vi fik sat fokus på nogle områder, der betød meget for os i Venstre. På vores kultur- og idrætsliv og på vores erhvervsliv, som havde store udfordringer. Og så fik vi også sat et godt aftryk på vores børn, altså på vores skoler i forhold til færre elever i klasserne. Og slutligt så havde vi også et godt blik for vores ældre. De sidste par år har det billede dog godt nok ændret sig. Indflydelsen den forsvandt stille og roligt, og vi må sige, at vi i dag ikke har ret meget til fælles med dem, der sidder og har magten på rådhuset, lad os sige det sådan. Vi mener, der er brug for en gennemgribende reform på ældreområdet, altså hvor vi simpelthen går ind og gentænker området for nyt. Vi har hørt om robotstøvsugersag, vi har hørt om Nørremarkens plejecenter, om nødtryk, der bliver taget fra vores ældre. Jeg synes, sagerne står i kø. Der er virkelig brug for, at vi får gjort noget ved vores ældreområde. Og på det samme, når det gælder børneområdet, Køge Kommune er en af de kommuner i Danmark, der har flest indberetninger på børn under 18 år. Det vidner noget om, at der er et kæmpe område her, som har lidt i mange år, som også har behov for et fokus. Så udadtil, så fremstår Køge Kommune som en by, der gør det godt. Køge Nord Station, Universitetshospital, Gammel Middelaldertorv, Rocks Resort, Borgring Museet ved Lellinge, Døende, Malerklemmen, altså udadtil tegner det, ser det godt ud, men når vi kratter i fundamentet, så er det slået alvorlige revner i den helt nære velfærd, altså den, hvor vores børn og vores ældre skal kunne mærke, at der er et samfund, der hjælper dem, hvis det går skævt, og det fundament, det vil vi i Venstre rette op på. Som sagt, du er ikke inde nu, så, men er det også noget af det, du har sådan haft? Ja, det er også mit helt klare billede af situationen i øjeblikket. Altså i Venstre i Køge har vi jo vores slogan, der hedder tid til forandring, og nu er det altså tid til en forandring. Vi skal have rettet op på tingene her i Køge Kommune for de positive indtryk af Køge tilbage, og senest har vi jo haft et lidt turbulens omkring vores parkeringsregler hernede, som er mildest talt groteske, men det håber vi også at være en af de ting, vi får rettet op på. Og det skal vi nok komme mere ind på alt sammen. Hvis der sidder nogen derude, der tænker, hvem pokker de 2 flotte mænd? Kan I fortælle lidt om jer selv? Ja, altså jeg hedder som sagt Ken Kristensen og har boet i kommunen hele mit liv. Født på Køge sygehus, dengang det lå nede på Sygehusvej, og har spillet fodbold og håndbold, siden jeg var 4-5 år gammel, indtil for det er efterhånden snart en 5-10